Aroma Chiquiza. Hej, velkommen til Aroma Chiquiza, gode råd og idéer. I dag skal det handle om at diffuse til små børn i soveværelset. Det man kan bruge, der findes forskellige diffuser her, men det er ret vigtigt, at når det har med små børn at gøre, at vi ikke kommer for mange dråber i, maks 2 dråber, og så kan lufte ud eller åbne en dør eller noget andet. Det her det er en lidt større diffuser, og så kan man også selvfølgelig tage en lidt større diffuser her, hvor der kan være 600 ml i, og der kan du selvfølgelig godt komme nogle flere dråber i. Men ellers de små her, maks 2 dråber, de fås i forskellige størrelser. Du putter lidt vand i, demineraliseret vand i, og så kommer du et par dråber i af en eller anden olie. Det her, det er kamille, og den er jo beroligende. Så det man kan gøre til små børn, hvis de eksempelvis hoster meget, nu kommer sæsonen her snart, så kan man jo tage Breathe, hedder den. Den hedder også Air nu her. Og den dufter af pebermynte blandt andet, men den er rigtig god ved hoste. Så 2 dråber af den her i en af de her diffusere, eller lidt flere af den her, og så sørg for god udluftning. Så er jeg sikker på, at den virker prompte. Hvis det så er, at du har et barn, som har lidt uro, når de skal sove, så kan du bruge lavendel. Så kan du komme en dråbe lavendel i, og så kan du komme kamille i, og så en dråbe kamille. Og så lad det køre en halv time, en time før de skal i seng, så får de en rigtig god natsøvn. Hvis de lider af mareridt, så kan du bruge den, der hedder Juniper Berry. Det er enebær. Jeg har den ikke lige her ved hånden. Men der kommer du også 2 dråber i, og det er mere de her skrækkelige mareridt, som nogle børn kan lide af i perioder. Der kan du bruge Juniper Berry. Så det er, hvad du kan bruge om aftenen. Så om morgenen, for at måske få dem lidt op på dupperne, så kan du vælge at bruge 1 dråbe pebermynte og 1 dråbe Wild Orange. Dobbelt i den store diffuser, men kun en enkelt af hver i denne her. Og så sæt den til sådan cirka en halv time før, at de skal op. Det kan også godt være, at du har nogle andre gode idéer til olier. Det her det er bare forslag, jeg kommer med lige her. Der er sikkert andre olier, der kan bruges også. Vi er jo forskellige, og det er børn også, så det kan være, at du skal prøve det lidt frem. Så det var lige lidt for mig her med diffuser til små børn og lidt større børn. Vi ses snart igen. Aroma Chiquiza.